Hvor er han? Det ved jeg ikke. Du skal da finde ham. Jeg tror, han er. Hvad? Hvad? Det ved jeg ikke. Led efter ham. Jeg tror, han er oppe i deroppe. Ej, det kan man ikke være. Jeg må titte. Så må du op og kigge. Det finder du vel ud af? Nej, der er han heller ikke. Hvor er han der henne? Ja, det ved jeg ikke. Du må da finde den. Men nu tæller du. Nu skal vi spise. Jeg er færdig også med at spise. Så nej, det må nej det. Eller skal vi lige tage det hurtigt i gang? Nej, vi skal spise nu. Vi skal spise nu. Jeg er godt nok. Prøv at se, maden står på bordet nu.